Jeg står i dag på CBS for at finde ud af, hvad strategisk planlægning er og hvad det består af. Jeg har spurgt Philip Stocklund, lektor her på CBS, om han vil fortælle os lidt om, hvad det er. Strategisk planlægning består nogle analyser, den strategiske intention og strategisk plan. Analyserne indebærer intern og ekstern, som optimerer sin SWOT. Strategisk intention indebærer mission, vision og værdier, og strategisk plan indebærer strategiske mål og strategiske muligheder. SWOT er en analyse, som gennem simpel processtruktur skaber et overblik over en given organisations styrke og konkurrencesituation gennem de 4 elementer, som er styrker, svagheder, muligheder og trusler. En mission beskriver tydeligt, hvad virksomheden er sat i verden for, og det strækker sig cirka over en 25 år. Og vision, det er, hvor en virksomhed bør se ud om cirka 3-5 år. Og værdier indeholder de etiske regler i virksomheden. De interne analyser består af værdikæde og ansats vækststrategi. Værdikæden bruges til at finde ud af, hvor virksomheden er bedst, det vil sige, hvor virksomheden har sine kernekompetencer. Og ansats vækstmatrice bruges til at finde ud af, hvordan virksomheden skal øge deres markedsandel. Bedsteanalysen har til formål at undersøge forskellige forhold i virksomhedens omverden, for at finde ud af, hvordan strategiprocessen påvirkes i virksomheden. Og Porter's Five Forces bruges til at finde ud af, hvor meget konkurrence der er i en branche. Og hvis konkurrencen er for hård, så kan virksomheden i branchen ikke tjene penge. Og Porter's generiske strategier, de bruges til at finde ud af, hvilken retning virksomheden skal gå i. Og Boston-matricen, den bruges til virksomhedens produktportefølje, det vil sige virksomhedens sortiment, det vil sige de produkter, virksomheden tilbyder til kunden. Velkommen her. Tak. Værsgo til plads. Tak. Vi er nået til den tid, hvor vi skal til at planlægge strategi, og jeg ved, om der nu er nogle forslag. Det har vi. Som økonomidirektør i Rema 1000 synes jeg, at vi skal forbedre vores likviditetskrav. Ved at tage et langfristigt lån kan den ekstra likviditet øge vores omsætningsaktiver og dermed forbedre likviditetskravet. Dette er vejen frem, og sådan skal vi i Rema 1000 sikre vores fremtidige drift. Meget fint. Er der andre forslag? Ja, jeg har et forslag. Jeg foreslår, at vi skal bibeholde vores lave priser og leve op til vores slogan. Derfor så er vi nødt til at finde nogle alternativer til, hvordan vi kan bevare vores lave priser. Siden discount er jo essentielt for vores eksistens og for at bevare og øge vores markedsandel, så det her er et vigtigt faktum, som vi er nødt til at holde fast i. De eneste alternativer, jeg kan komme op med, som vi kan bruge til at bevare vores lave priser, det er, at vi skal sørge for nogle besparelser eller nogle nedskæringer ved vores kapacitetsomkostninger, blandt andet vores personalomkostninger, som jeg mener selv er for høje. Eller skal vi finde nogle bedre leverandørpriser. Jeg mener godt, at vi kan skifte nogle af vores nuværende leverandører ud med nogle nye nogen, siden deres priser er lidt for høje, og så mener jeg sagtens, at vi kan forhandle til bedre priser hos andre. Det var et meget fint forslag. Så synes jeg, at vi skal stemme om, hvilke af de 2 foregående muligheder, vi skal vælge. Hvem stemmer for at bevare de lave priser? 1 stemme. Hvem stemmer på at forbedre likviditetsgraden? 2 stemmer. Det lader til, at vi kommer til en afgørelse, og det bliver at forbedre likviditetsgraden. Ej, det kan fandme ikke passe det her, mand! Jeg har arbejdet så hårdt for det her! Jeg har kæmpet hele måneden med det her pis, og så er jeres taknemmelighed så fucking ringe. Det kan ikke passe! Du tager den at gå. Jeg skrider herfra. Og ingen af jer kommer til en polterarm, men dig eller ham! Du er fyret. Ja. Hvordan synes du bestyrelsesmødet gik? Det gik fint. Vi fik planlagt en ny strategi, og vi fik fyret en næsvis medarbejder. Så alt i alt var det et vellykket møde. Hvordan tror du, at jeres valg af strategi kommer til at påvirke jeres fremtid? Jeg tror, det kommer til at påvirke os positivt. Vi kommer til at være mere rustet i fremtiden, og det kommer til at hjælpe os med at arbejde hen mod vores mål. I let it fall.